Hvordan ser en træningsuge ud for dig i sæsonen kontra uden for sæsonen? Altså det er klart, at når vi nærmer os de store turneringer, så kommer jeg til at være rigtig meget i hallen. Altså det vil sige på badmintonbanen. For vores vedkommende, så kører det ofte sådan, at vi har 1-2 turneringer, så har vi 4-6 ugers pause, 1-2 turneringer osv. Og så kører det så hele året rundt. Og uden, eller hvad kan man sige, der hvor vi har lang tid til de store turneringer, så er jeg rigtig meget i styrketræningslokalet for at bygge den her grundstyrke op rent fysisk. Både eksplosivt og også konditionsmæssigt og så videre, begge dele. Og når vi så nærmer os, jamen, så tager jeg mere og mere af det væk. Ikke helt væk, men så det kun er korte sessioner, jeg har i styrketræningslokalet. Og så mere og mere i hallen. Og det er sådan, som, ja, det er sådan den primære opbygning, som jeg har. Og den arbejder jeg selvfølgelig med hele tiden at prøve at justere små ting i begge retninger, for at se om jeg kan ramme den perfekte kombi. Okay. Jeg har sådan lidt, hvad betyder din styrketræning for dine præstationer, tror du? Jamen, jeg tror, det betyder rigtig meget. Nu, specielt de seneste 10 år, er der jo sket rigtig meget på det her område. Jeg har altid lavet en del styrketræning, men måden, jeg har gjort det på, den har ændret så meget. I dag, så tror jeg benytter mig meget af en kombination af to forskellige ting. Jeg har arbejdet meget med en træner, der hedder Mads Meidevig, som tager meget udgangspunkt i, hvordan at du kan bruge kroppen selv som, hvad kan man sige, som vægtstang og som middel. Og den anden del, altså den tungere del, hvor jeg selvfølgelig bruger de frivægte i form af squat og andre ting, som også er kolossalt vigtige for os. En kombination af de to ting, altså den sådan lidt mere naturlige del, som har meget med koordination og balance og så videre at gøre, og den lidt tungere del, det virker rigtig godt for mig. Og de seneste, grunden til, at jeg sådan set stadigvæk kan være med, jeg har jo en alder af 35 år, og i det her game, der er det en høj alder. Og den her styrketræning, den bliver sådan set vigtigere og vigtigere for mig, jo ældre jeg bliver. Og jeg kan ikke tillade mig at sløse med den, eller ikke vægte den højt, fordi hvis jeg ikke gør det, så bliver jeg straffet for det. Og så kommer skaderne med det samme, og jeg mister simpelthen også den hurtighed, den eksplosivitet, der skal til for at være med på højeste niveau. Okay. Hvilken træningsformer kan du bedst lide, og hvorfor? Altså badminton er jo en forholdsvis kompleks idrætsgren, hvor du skal være afhængig af mange forskellige områder. Og det er måske det, jeg bedst kan lide ved badminton, ved min sport. Altså det er, at det ikke kun er én ting, jeg skal være god til. Og dermed bliver jeg også afhængig af flere forskellige former for træning. Kamptræning i hallen, øvelser i hallen, benarbejde uden catcher osv. Det rent tekniske, hvor vi står og finpudser det hver eneste slag ned til mindste detalje. Vi har det hele det taktiske element, som jo også går lidt over i det mentale. Hvordan man forbereder sig til kampe, hvordan man agerer under kampe osv. Hele træningsplanlægningen. Og selvfølgelig styrketræning og den hele taget den fysiske del. Jeg elsker den kombi, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, når jeg har lang tid op til turneringer, hvor jeg kan bruge tid i træningslokalerne på at puste de ting, og på at forbedre de ting, som jeg gerne vil. Så. Her til sidst, hvis du skulle give godt råd til vores brugere i forbindelse med træning, hvad skulle det så være? Det er rigtig svært. Nu kan vi høre allerede, hvor komplekst det er, hvor mange dele der er her, så det er næsten umuligt at give et godt råd. Men altså, den måde, som det virker til, at I arbejder med tingene på, så er det jo uhyre seriøst og meget detaljeret. Og man vil opleve, hvis man går derind og committer sig 100% til det, virkelig forsøger at arbejde med tingene og gå i dybden med tingene, jamen, så får man altså også det mere ud af det i den anden ende. Og uanset om man er amatør eller professionel, eller hvad ens indgangsvinkel er, jamen, jo mere man lægger i det, jo mere får man også ud af det. Tak skal du have, Peter.